Det er en god dag i dag. Hvorfor, Krille? Det er da, fordi du lige er kommet. Vi skal ind og høre god musik på Roskilde Festival. Vi skal snakke med mennesker, høre musik, drikke en masse bajere. Vi skal bare fyre den af. Vi skal have det for fedt. Ha' det for fedt, mand. Slap nu af. Kæft, det regner, mand. God stemning, god vibes. God Roskilde! Kæft, der er gang i den, mand. Lidt til YouTube, du. Vil du sige noget? Gå ind og se Camp Spartacus. I kigger på kort. Har du fået afbladet dit hår? Ja, det var en del af processen, ja. Jeg kender en ven, der ligner dig på en prik. Han hedder Anton. Okay. Det er Anton. Anton Aabær. Anton Cornelius. Er det rigtigt? Ja. Stadig. Er det naturligt hår fra Anton? Hvad siger du? Anton lyder som en lækker fyr. Ja. Anton er en lækker fyr. Ja, altså. God festival, gutter. Yeah. Wonderful. Er det hårdt arbejde i mudderet? Nej, det er hyggeligt nok. Du må have en god festival og god arbejdsløst. Ja, i lige måde. Du gør det godt. Pigerne. Oh, ja. Det her, det er Celine, og vi har faktisk lavet en video, hvor vi var hjemme i hendes hus. Nej. Jo. Men Cille bor der ikke mere. Nu bor hun på Roskilde. Jeg bor også på Roskilde. Daily vlogger number one herinde. Vi er kommet sammen med Kulle. Hej. Altså, vi er kommet sammen. Vi er kærester nu. Nej. Frederik, han daily vlogget faktisk også sidste år på Roskilde. Ja. Ligger videoen stadig online? Ja, der ligger faktisk en video med dig. Ja. Den kan I se lige her, skal folk ikke se den. Men Kulle, skal vi ikke spille musik og hygge lidt? Jo. En fugl, nej, det er min stemning. Nej, det er min stemning. Det er Frederik Kulmark, ja! Hej Pia! Er I fra Norge? Ja! Hvorfor hører I dansk musik? Ja! Eller? Er du model? Er I modeller, Pia? Vi hører min sang, mand! Ja, der er gang i den, når vi hører min sang. Vi hører kæmpe død, Pia! Bare six packs herinde, eller hvad? Vi har gået og hygget noget tid på festival. Er det her, der er gang inden, eller hvad? Roskilde! Hvad er det, du siger? Han elsker dig. Er du på den fest? Må din lillebror godt se, du ryger? Ja, det må han gerne. Hej. Er det Camilla eller Karoline? Jeg hedder Zoe. Nice. Hvad hedder I? Hedder I Katrine eller Camilla? Kommer det på Nebo? Jeg hedder Simone. Simone. Ja. Sko hårdt på Roskilde, og der er gang i den, mand. Du rammer mig, ikke? Men det er please, lad være med det. Fuck dig, undskyld. Hvad fuck laver I? Skal ikke ramme mig i hovedet, mand? Drengene, de har jo været med i vloggen før. Singer og Mr. Andy. Hvad så, mand? Hvad så, mand? Jeg vlogger her. Det er Mads. Wow. Kan du danse? Ja. Hvad du hedder? Ja, mammo. Ja, mammo. Ja, mammo. Jo, mand. Ja. I lige måde. Fy for satan. Blod, piger. Det er blod. Er det ikke klam? Pisklam på Roskilde her. Der har de poser med blod og tis. For en klam. De er fandme fede, de er. Hva? Det er nogle fede gummistøvler. Det er sådan her. Snukker de norsk? Ja. Jo, yes. Det er så. Jo. Må jeg også være med, gutter? Roskilde! Undskyld, må jeg ikke spørge. Er det dig, der spiller Ronja Røverdatter? Må jeg ikke få selfie? Jeg er kæmpe fan. Ronja Røverdatter! Du spiser vafler. Nå, du spiser vafler. Og hvad er det, Ronja Røverdatter har? Ej, sorry. Vi skal lige have noget lækkert mad nu. Og det bliver nachos. Der er søde piger her bag. Hej piger. Hej. Skal I også have nachos? Ja. Yeah. Bare til YouTube, gutter. Hvad er det? X-Factor? Ja, X-Factor. Vi var fucking dårlige. Synes I, vi var gode? Ja. Hvad synes du, Krille? Jeg synes, vi var røv dårligt. Jeg skal bare have nachos. Hvilken slags nachos? Hvad tror du, mand? Nachos. Vi har vlogget. Smager godt, Krille? Altså, hvad lige? Adjølund! Det er der 3 timer. Ja. Vi har gået til musicalen. Hej. Det er ham, jeg kender med allerlængst hår i hele verden. Hej, søster. Uha, mig og Krille, vi har døbet rundt og fandt ud af, at man først skal komme ind på festivalspladsen kl. 5. Så nu skal vi lige over og mødes med Spørg Kasper, han er her også. Ja, vi skal over og mødes Spørg Kasper. Det er minikæreste. Ja, ja. Vi ses senere. Ja. Det er Krilles søster. Spørg Kasper. Jeg leder bare efter, om vi skulle mødes her. Vi er lige fløjet på Kasper. Kasper, han er... Det er derfor noget flækker. Jo.
Vi tror Kasper her, og vi går lige over. Kasper! Hvad så, Kasper? Jeg står lige og tisser for helvede. No. Hvad så? Hvad så, Kasper? Er du oppe på Roskilde, eller? Du er lige at tisse på fingeren. Ej, lad være, hvor er det klamt, mand. Hvorfor er du på Roskilde? Det var bare fordi, at jeg fik lov til at komme med nogen og sådan noget, men så de bare bailed mig nu, så nu er jeg bare alene. Det var jeg derfor, ikke... du gerne ville mødes med os, eller hvad? Jeg har ikke engang noget telt. Jeg kan godt sove i dit telt, ikke? Jeg tror, at Kalle, han kan ikke sove os også, vel? Altså, nu er det jo kun et to-personers telt. Det er et to-personers telt, så det er ikke... Kan Kalle ikke bare smutte? Nej, det er ikke så godt. Det er ikke så godt, tror jeg. Vi skulle da bedre ved. Men Kasper, nu skal vi hygge. Og vi skal faktisk over til Julia Sofia lige om lidt. Skal du med der, Kasper? For helvede, ja. Ved du, hvem hun er? Ja, det er hende deroppe. Ja. Det er Julia. Julia Sofia. Julia Sofia. Pia. Ja. Pia, skal I ikke kysse lidt på Kasper herovre? Kasper. Dans, Kasper, dans! Fik du danset? Ja, jeg elsker bare Roskilde. Bare danse over det hele. Så får Kasper billeder. Det er ligesom Hollywood. Men har du været i Hollywood, Kasper? Ja, nej, jeg har ikke kun drømme. Kun en drømme. Indianer, John. Du er indianer. Nej, jeg er long term. Vi er kommet i Julias camp, men Julia har ikke, hun kommer om lidt. Hej, Pia. Hej. Hvad laver du, Kasper? Hvad laver du? Hvad? Bare lige skide. Du kan sgu da ikke skide her. Jeg er alle sammen skide og pisser over det hele. Gå op på toilettet derovre, der er toilet. Hvis vi ikke skide, så er det. Okay, I venter her, ikke? Ja, vi venter her. Gå op på toilettet. Han er for underlig, hva'? En lille bit smule, ja. Ja, fucking underlig. Hej. Hej, Pia. Hey. Så er pigerne her. Hej. Det er tøserne. Ja, vi har lige været jo. Hvad? Så vi rene. Der kommer han jo. Det er lort, jeg gjorde, altså. Det var bare sådan. Hej, Lottie. Hej, Julie. Hej. Så er vi rigtig på Roskilde og hygge, ikke? Ja, jeg var virkelig savnet, Julie. Ja, ikke? Ja. Men vi hygger i hvert fald, meget. Så har man. Men det er bare Kasper. Hvad, Kalle, har du der, eller hvad? Kasper må da godt være her, må han ikke? Hvad, Kasper? Det er i orden, du er her? Ja, selvfølgelig. Julia synes måske ikke så meget om det. Hvad for noget gør hun ikke? Nej, det er fint, ikke, Julia? Jo. Jo. Hvor lang tid? 10 minutter. 10 minutter. Er der en, der tager tid? Så ringer den, Kasper. Skal vi så gå nu, eller? Der er gået 10 minutter. Skal vi smutte nu, Julia? Nej, altså I må godt blive, men Kasper må godt lide sig. Så kommer vi bare se dig igen. Jamen, Kasper, jeg tror måske, vi bliver. Nå, I har. Du kan ned og høre ham der bosset. Skal vi gå med dig? Skal vi gå med Kasper, Krille? Okay, Pia, vi går med Kasper. Vi ses. Hej. Hvad så, Kasper? Filmer I? Jeg står og hører koncert nu. Det er faktisk min første koncert nogensinde, så jeg glæder mig bare helt sindssygt. Det bliver godt. Hva, Krille, glæder du dig også? Du gør han røv. Du har en røv. Må vi se den? Hvad så, Kasper? Har du med fans? Kom, kom. For helvede. Den tager jeg bare lige. Nej, kom med. Den tager jeg lige. Hvad siger du, Kasper? Min mor, der ringer. Den ringer. Nej, det her det er Kaspers mor. Okay, kan jeg tage den? Ja, det er Kasper. Lad du filme, mor. Mor, jeg er lige. Kasper skal lige snakke med sin mor. Ja, men jeg er stadig hjemme. Jeg er ikke på Roskilde. Nu vil mig og Kasper danse. Hånd, hvad fuck laver I? Hvad laver I? Du skal holde i hånd, så vi ikke farer vild. Åh, en stor scene, mand! Er den stor? Ja, den er helt orange. Det er orange scene, Kasper. Kasper, hvad er det, vi skal over høre? Det er bare en af mine yndlingsband. De spiller på orange, og de hedder Bobber, de skøre bongotrummer. Jeg elsker dem, jeg gør. Skal vi ikke smutte? Kom, vi smutter. Kom. Han leder efter os. Nej. Løb! Så Rasmus, kom med! Kører de afrikanske band? Jo, det er mit yndlingsband. Det er skide godt. Ja, Kasper, han elsker det band. Ja. Det er lidt underligt. Ja. Jeg laver sgu lige en timelapse her. Det er Else. Else. Har du set Frozen, Kasper? Ja, mange gange. Det er min yndlingsfilm. Nej. Det er mig fra Frozen. Samler du også på Disney-kort? Jeg tager Disney-kort med. Jeg er Buford. Jeg har også ham der Bing Bong. Mangler I nogen? Nej, det er fint. Vi behøver et kort. Bare giv til Kasper. Så bare kort af Else. Mangler en regnbue ind i hjørnet. Jeg har ikke puttet her, jeg ikke, mand. Kort af Else. Vi
Vi skal have mad nu, vi er blevet sultne, Kasper. Vi skal have mad for Hjaltes. Kasper, Kasper! Her er det laks. Jamen, kan du ikke lige tage et billede af os her, Kasper? Jeg skal ikke være med på det, eller hvad? Må Kasper komme med? Nej. Nej, desværre, Kasper. Jeg tog et billede af mig selv, og slet ikke jeg. Hvor er du dum, Kasper. Kasper, nu har han jo ikke fået noget billede, jo. Nej, men sådan er det. Tag jer gå ud! Ræk mig, så ser jeg nordmænd, der laver yoga. Kasper, er det ikke dig, der er DJ deroppe? Jo, jo, det er de samme briller. Han var fed, hva'? Ja, jeg vil fandme gerne være ligesom ham, mand. Så skal vi have bajer. Skål, Kasper! Du er bare mega fuld nu, mand. Er det godt, Krille? Skål. De har tarteletter derovre. Ej, Kasper, det skal vi ikke. Skal over tarteletter? Nej. Kasper, han er blevet væk. Vi ved ikke, hvor han er. Men vi går bare og leger på os. Åh, satan, mand! Åh, satan! Men du er bare med. Vi har mødt Laksi igen. Jeg kan selvfølgelig godt huske, du hedder Antal. Altså, det. Jeg hedder Albert her. Er vi på YouTube nu? Vi er på YouTube er vi, nu. Vi er inde i YouTube lige nu. Inde i YouTube nu. Rasmus, han er normalt inde på Snapchat, jo, så det er lidt underligt. Krille laver flere damer på Roskilde, end du og jeg gør. Nej, hold nu op. Gør det næste. Er det rigtigt, Krille? Ja. Åh, snap, det er også ved. Okay, så Albert, du har et problem, eller hvad? Jeg har et problem. Lige nu står vi, og vi skal til at høre Red Hot Chili Peppers. Ja, det skal vi. Du har lige været en tier med mig om, at han går, bassisten går på nøgen. Åh, vi er spøgelser. Vi er trætte, og klokken den er 6 om morgenen. Vi har simpelthen døgnet. Og bare hygget og hørt koncerter. Ja. Og jeg skal direkte hjem nu, klippe video. Og så skal jeg til Barcelona. Der kommer også vlogs, det skal jeg glæde til. Kom med til Barcelona. Det er svært, Krille. Men jeg håber virkelig, at nyt den her Roskilde vlogs. Jeg har haft en fantastisk tur på Roskilde. Og vi kommer til at samle dig, Albert. Husk at like, hvis det var underholdende. Og så skal I huske, at I kan følge mig på Instagram. Albert Dyrlund. Snapchat Albert Dyr. Så ses vi i næste vlog. Vi ses. Hej.